så har vi optaget 2 timer og 1 minut, så synes vi stop ved 2 timer og 18 minutter der, så er der så 7 lange dele, så kan vi lige tage en pause, og så tømme hukommelseskortet. Finde ud af, hvad jeg gør. Nej, jeg er bare her i GTA 5, bare lige for at slappe af og være rundt, jo. Fordi jeg har ikke sådan lige noget at lave, men jeg er i gang med alt det der på engelsk. Jeg skulle læse det der tekniske PDF-dokumenter, det vil jeg fortsætte med. Jeg kan lige i dag, vi vil gøre det her færdigt. Jeg skal også have kigget mere på de der CPU'er, så jeg tror ikke, jeg kan komme op her. De har lavet, at det er umuligt at komme op. Og jeg måske, ja, det her kan komme op. Det kunne man så godt. Man kan godt hoppe lidt. Nogle gange kan man hoppe lidt. Så kan man hoppe sådan lidt frem. Der. Så der er masser af plads her. Den her side her. Så en lille fiskeleje, en lille havn og alt muligt. Masser mere. Og øer og alt muligt. Vent, så han springer rundt, stopper på det der, så jeg ikke drukner. Så jeg kan ikke styre ham, hvis han begynder at alt muligt mærke. Jeg har også trykket på spacebar mange gange, det så vil han altså begynde at dykke ned. Så spacebar, når man er i vandet, så betyder spacebar, at man dykker. Der hvor han hopper, det er sådan et spacebar tryk. Hvis jeg hopper og går ned i vandet nu, jamen, så vil han dykke ned. Måske. Og der er alle de gange jeg trykkede spacebar for at få ham til at hoppe op langs klipperne her. Men så gør den det bare 40 gange bagefter, så. Jeg må lige vente til han er færdig med hop rundt, så må bare gå frem og tilbage på øen. Til han stopper. Efter nogle minutter, men det er sgu ikke så rar måde, og jeg er også træt af det, selvfølgelig. Nu er jeg jo i gang med, at også bare skal droppe det. Og gå den der ø rundt nu, det er jo ikke til at holde ud i det der.
Det er også det, jeg siger, at jeg stopper videoen her 2020, og så er der en halvanden time på den anden video kamera. Se, han fortsætter med at hoppe jo. Så kan jeg gå tilbage igen. Og der er så mere at lave her. Man kan komme op den vej her. Man kan ikke gå ned i vandet, så længe han gør det der hop. Fordi så dykker han ned, og så drukner. Altså for sidst, da jeg løb for politiet, går på der løb han altså nærmest 10 minutter. Der var jeg altså helt inde i byen. Han blev ved med at løbe 10 minutter langs jernbanen. Men jeg kunne så styre retningen heldigvis. Altså jeg kan ikke styre, hvad han gør, så man kan styre, hvor han går hen. Så det er kun derfor, at det kan lade sig gøre, at jeg er her. Det er selvfølgelig irriterende, der er det. Jeg kan ikke rigtig gøre noget. Jeg skal have en ny computer, og så har jeg jo sagt, at jeg ikke kan mere afdrag nu. Jeg er over langt over 7.000 kroner om måneden. Jeg skal ikke have et afdrag på 500 mere oven i dag, så mit afdrag er allerede ikke beholdt. Hvis jeg bare har haft 3-4.000 afdrag, jamen så har jeg så bare købt det. Så det bedste jeg kan gøre er at prøve at spare nogle penge sammen. Jeg har svært, men det kan jeg bare ikke, når jeg skal aflevere så mange penge. Jo. Jeg kan ikke både aflevere over 7.000 kroner ud over min husleje og alt muligt andet. Jo. Jeg skal også købe mad og lommepenge og små ting, jeg går og køber for nogle 100 kroner. Så samtidig skal jeg til at spare 1.000 kroner op, der kan jeg jo ikke. Jeg kan ikke spare penge op samtidig med, at jeg har betalt så mange penge. Det er det, der er problemet. Men nogle gange kan jeg godt, for eksempel nu med mine YouTube-penge. Men så kommer der jo Lego. Så bruger jeg lige 200 til Lego, og så kan jeg bruge 400 kroner til opbevaringsplastikboks. Og så køber jeg måske 300 kroner mere CPU'er. Jamen så går jeg hurtigt 1.000 kroner til det. Så køber jeg en pizza, cola måske sådan noget, så, altså hurtigt, der er røget over 1.000 nu. Så jeg kan ikke bare gemme alle de der 2.300 i YouTube, jeg kan ikke bare sige, noget fint, jeg gemmer 2.000, fordi der står en masse ting, jeg godt vil have. Så bare for at komme lidt videre med min hobby og liv og sådan. Jeg tror, jeg bruger 200 på det Lego der. Så kan jeg lave det så bare på en video. Så kan jeg skilte mad igen og lave dansk også. Hvis det er møg, jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg kan ikke stoppe ham jo. Jeg vil ikke ned i vandet, så længe han hopper, fordi så ved jeg, så det er et... Det hop, det er også et dyk ned under vandet, jeg kan ikke styre ham jo. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal få ham stoppet. Der stoppede han, ja. Efter ja, rigtig lang tid, så må vi prøve at svømme ind. Så der er selvfølgelig mega, så det er også derfor, jeg ikke spiller så meget computer mere. Jeg kan jo ikke spille mere, når det er sådan der.
Men jeg kan jo gå rundt ind i Los Santos, jeg kan gå lidt rundt sådan der, og klatre lidt op og tænke en gang imellem. Det kan jeg jo. Bare svømme over der direkte, så jeg kan godt lige se stranden, men nu er der selvfølgelig også mørkt. Det var sådan mere dernede jeg kom fra, så jeg vil også gerne sove, se hvordan kysten ser ud der. Og det er klart at spare meget bare ved at svømme herinde jo, men det er ikke det går ud på. Det går ud på at jeg bare hygger mig. Når jeg kom ned der omkring dernede. Nej, man kan ikke, jeg tror ikke man kan droppe sådan waypoints. Ens private bookmark. Man kan ikke lave sådan nogle waypoints, men du kan ikke lave sådan nogle bookmarks på mappen. Drop det. Skrive note, her gik jeg, her svømmede jeg ude eller så. Jeg skal fatte sådan noget dykkerudstyr i GTA Online eller andet, så man kan jeg ved ikke hvordan man bruger det, hvordan man tager det på, og hvordan man kommer. Og man kan sejle ud en motorbåd og tage det der dykkerudstyr på. Hvordan man gør, jeg aner ikke hvordan man gør det. Så det er sjovt nok at dykke, hvordan tanker man så luften op. Når det der dykkerudstyr er luften tom, hvordan får man så luft i og så. Men det må jeg jo søge GTA 5, how to scuba diving eller andet. Lad os svømme ind til den sandstrand her, så gå videre herfra. Men har så optaget 2 timer og 15 minutter, så når ikke meget end at bare komme ind på stranden her. Og så skal jeg lige vade rundt et par minutter også, så den står stille her. Så jeg stopper med at trykke nu. Så må han stå og klæde lige tømme hukommelseskortet. Så må passe også, der også mørkte. Jeg skal også lige have børstet tænder og sådan noget. Klokken også helt 2. Så han er gået færdig. Op til 2 timer og 16 minutter.
kan gå lidt op her. Yes, men han må så stå her. Det er op til 2 timer og 17 minutter. Jeg vil finde ud af, hvad jeg gør der. Nu. Jeg havde GTA klokken lidt over 1:30. Og det er mig, der snakker her. Jeg kan også tage lidt at spise. Så der den der. Var på 16% klokken 13, altså for en halv time siden. Den er så på, den er på 18% nu. Står dernede 18%, så den sker noget, der får lige ret. Lad os se, streger tiden ud, og så 18%. Yes, så er så 7 dele her. Der er ikke noget, der er færdigt, tror jeg, til at offentlig. Nej, den der del 27 er 90%. Og resten uploader nu. Så der er noget, en masse video på vej. Kom her, to er på os. Godt spise noget. Det er min kanin her. Der er ikke så plads til så meget. Mangler en hylde, så er det Lego der. Og det er Lidl, der har Lego. 100 kroner. Men der er også, det er også 200 kroner. Jeg har tænkt på at købe sådan en dinosaurer og en bil, jo. Men jeg får ikke nogen... jeg får ikke nogen ekstra dele ud af det der. Ja, fordi jeg samler dem bare, så stiller jeg dem op, og så skal jeg til at købe, altså hvis jeg køber for 600 kroner, så vil jeg få 3 modeller, som det gør jeg altså ikke, fordi jeg har ikke penge til sådan noget. Men så skulle det være sjovt at købe sådan en dinosaur her. Så der er også nogle små bitte dele, man kan ikke sådan rigtig bygge noget, man kan ikke rigtig bruge de dele, man kan ikke bygge hus og sådan noget. Så det kan godt være, at jeg gør det, lige købe sådan en der. Bare for at komme på noget mere Lego, men jeg får ikke sådan flere lyst, ikke? Det gør jeg, hvis jeg køber to andre sandblade til 80 kroner. Så det vil jeg lige tænke over. Ej, der kommer det der Lego Explore-blade, kommer den 23. maj. Der er sådan en, der her i her. Men det er slutningen af maj her, det er jo som få dage, kommer der sådan et. Men også en Lego dinosaur i. Skal jeg til at pakke du, men jeg kan ikke nå det, fordi nu splitter vi det. Så må jeg stoppe videoen. Jeg vil lige tænke over, hvad jeg gør med, hvordan jeg kommer videre på det her.